Og derude, så blev det sgu tid til en ny video igen. I dag, der tænker jeg bare, at vi lige skal have... Jeg skal lige have fikset nogle små ting på hotten, og så tænker jeg da, at vi lige skal have gang i hjelmen en gang, og så ud og prøve at køre en tur på den. Jeg har sgu været henne og finde det gamle GoPro frem. Så skal vi have nogle clips ude og flyve noget baghjul og noget. Det skal nok blive godt. Det kan være, at Massi han lige kommer med på sin lille jogger der. Så det skal nok blive godt. Nå. Nu fik jeg lige fikset bagbremsen, sådan så den kører ordentligt. Der var sådan med det der maling på blokken inde i det der hul, hvor at bagbremskablet det skal sidde ind i. Der så en masse maling, så det ikke kommer ordentligt ind. Så har jeg lige fået, fordi kronhøjslarmen er lidt dårlig, så jeg har bare lige spændt min forgaffel op, så der ikke er så meget slør i. Så tror jeg bare... Ja, så tror jeg faktisk snart, at vi er klar til at køre. Så det næste klip især, det er nok med GoPro. Og så... Ja. Nå. Så blev det sgu tid igen. Det starter sgu meget nemt. Den er stadig kold. Men det var en hot, jeg købte af en makker nede på Als for 4.000. Jeg købte den som et samleprojekt. Fandt ud af, at det var lidt mere end bare lige at samle. Og en masse ting, der var galt og sådan noget der. Så jeg rev hele motoren af og fik ordnet alt det, der var galt, og så dieselkit på i stedet for en 28 mm. Så det er lækkert nok. Men nu skal vi bare prøve. Jeg ser der ikke er sol på. Fordi det begynder at småarbejde lidt nu. Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true, but the world is pretty cold. You might need a sweater too. I'ma put a ride on ya. Kid from California, trying to make it in life. In school they never taught ya. Dreams of my own, I've been working from home. I can do it on my own, but sometimes it gets cold like. Cause it's cold outside and I don't know why. I'm just living my life, I'm just living my life. Nothing's what it seems, got a pocket full of dreams. In the world that I'm free, so enjoy it more please. I'm just living my life, I'm just living my life. There's nothing I want more, nothing else I wanna see. To grab a mic and hit a stage and kill it on the scene. Persevering for my team so they can acquire cream. Find out what the words pays off really mean. Breathing life to a dream, my peers wouldn't believe. But I'm running out of breath, I forgot how to breathe. It's been colder than ever, nothing like I remember. Like spring is the winter and every day is like December. So bring out your coats, bring out your sweaters. There's no telling when this weather is gonna get better. Cause I remember the moments when I was thought as a joke. Now they're giving me handshakes saying it was a joke. But I ain't joking around, I'm trying to give you all hope. But you can do it if you want it, man, you drive your own road. Yeah, a notebook full of raps by the end of every class. That's my formula for life, not the formula to math. Like cause it's cold outside and I don't know why. I'm just living my life, I'm just living my life. Nothing's what it seems.
Say what you wanna say, I won't go back. If you wanna hit the road, then let's go. Let's just go and see the world and just show what it really means to live like gold. Yeah, we'll go, baby girl, we'll go. Yeah, about to see it shine, cause we'll go. And it will break us down, cause we'll go. Yeah, about to see us glow, cause we'll go. Yeah, we'll go, baby girl, we'll go. Yeah, about to see it shine, cause we'll go. And it will break us down, cause we'll go. Yeah, about to see us glow, cause we'll go. Fuck, den er sketchy, den der bagbremse. Nu har jeg lige set noget af det der video der fra GoPro, og jeg kan godt se, at det er ikke helt den bedste kvalitet, fordi at jeg er lidt en idiot til at få tørt linsen af, når det småregner. Så, men jeg håber, I kan nøjes, og så kommer der noget bedre noget næste gang i hvert fald. Der kører jeg, når det er lidt bedre vejr. Jeg skal bare lige ud og prøve en tur på den nu. Jeg var selv lidt liderlig efter at komme ud og køre på den. Så, men altså, jeg håber sgu I nød det. Og så håber jeg, at I vil se med næste gang. Så tænker jeg, at jeg laver et eller andet vildt med den, når det er lidt bedre vejr. Jeg har fået fikset nogle andre ting og fået den indstillet. Måske fået sat noget bagudvendt stus på. Det kan jeg godt glæde jer til. Det skal jeg måske have lavet til den. Så det bliver meget fedt. Men vi ses næste gang.